Jeg vil vise, hvordan man kan lave en armbøjning ved hjælp af et balancebræt. Det vil sige, at vi tager udgangspunkt i en normal armbøjning, og der tilføjer vi så et balanceelement i form af et balancebræt. Den her øvelse, den tilegner sig til blandt andet badmintonspillere, men også til alle mulige andre sportsgrene, hvor balance er en vigtig faktor. Øvelsen kan også bruges i forbindelse med andre styrkeprogrammer. Bruger man sit lægunderlag, og jeg har så valgt to forskellige lægunderlag for at vise, hvad man ikke skal bruge. Man skal simpelthen ikke bruge en pude, fordi hvis du skal til at tage en armbøjning på en pude, så sker der simpelthen bare det, at balancen den forsvinder i balancebrættet, fordi den bliver støttet af puden, den synker ned. Så her, det går ikke. Vi skal bruge et underlag som det her, tyndt og som ikke riser gulv eller andet, og som ikke har indflydelse på balancen. Så stiller man sig op, som man skal til at tage en armbøjning. Det vil sige, at man sætter sine hænder parallelt, ligesom når man kører bil, holder på et rat, så sætter du dem parallelt på balancebrættet. Man går op. Man husker, ligesom normal armbøjning, at man støtter på toppen af tæerne, det vil sige, at man står på tæerne. Står lige finder balancen, det vil sige, at man står lige vipper lidt med brættet, man skal lige føle sig tilpas. Det er også vigtigt, at man holder den her såkaldte bro. Det kan vi lige se her. Altså man holder en bro med ryggen, man prøver at holde den så lige som muligt, og så prøver man at tage sin armbøjning. Den her armbøjning, den skiller sig ud, fordi at man netop har det her balanceelement ind. Man mærker rigtig nemt om i ryggen, at der er en masse ting, som spænder derom. Der er en masse ting, som skal stabiliseres i det, man tager sin armbøjning. Øvelsen i sig selv er jo en dynamisk øvelse, i det er en bevægelse. Modsat den normale armbøjning styrker den armbøjning også anden musklerne i overkroppen, og samtidig med til at forebygge og lindre skader i ryggen. Denne øvelse vil primært styrke musklerne i brystet og triceps, altså bagsiden under armene. Det meste af ryggen og området omkring maven som de sekundære. Der er masser af muligheder for at lave den her øvelse sværere, og det tager vi lige et kig på nu. Når den basale armbøjning bliver for nem, kan man optimere øvelsen ved at minimere kontakten med overfladen. Det kan man gøre ved at løfte en ben som vist på filmen, og så kan man egentlig bare fortsætte med til armbøjninger. En anden variation kan være, at man tager en bold og lægger ned under sine fødder. Nu skal kroppen hele tiden være i balance for at få den her øvelse til at fungere. Den er altså ekstra hård nu, at du både holder balancen nede ved fødderne og op ved overkroppen. Gør den ekstra hård.